så er vi simpelthen kommet, kære venner, til årets aller sidste dag, og vi får noget at spise, og vi får noget at drikke, og vi hygger os, og vi tænker på året, der gik, og vi tænker også på, hvad der skal ske næste år, og ved I hvad, det er der ikke rigtig nogen af os, der ved. Altså, jeg har sådan en motto, der hedder, vi kan ikke gøre noget ved i morgen, vi kan ikke gøre noget ved i går, vi kan kun gøre noget ved lige nu her. Og lige nu her, der vil jeg gerne ønske jer alle sammen et godt nytår, og jeg vil gerne sige tusind tak for et år, hvor vi er blevet fuldblods partner på YouTube, og vi vælter derudad, og der kommer alle mulige abonnementer til, og vi elsker det. Vi får meget feedback, og det er altid positivt godt, og Patrick og mig, vi har besluttet for at fortsætte stilen med at lave samtaler med en præst, og samtaler med Anne, og altså sådan nogle gode samtaler, for vi har alle sammen brug for en god historie. Historie er hård valuta. Jeg plejer at sige, at mennesker skaber historier, og historier skaber mennesker. Og de der historier, dem skal vi huske, og vi skal huske at bruge dem sammen, og vi skal huske at fortælle dem, fordi på en eller anden måde, så er livet jo et eventyr. Og når man kommer til den sidste side i livet, og det kan både være i dag, hvor det er nytårsaften, og det kan være den sidste side i det her år, det bør ikke være den sidste side i livet, men man skal nyde de sider, man åbner. Og derfor har jeg bare tænkt mig, at nytårsaften, den skal jeg simpelthen nyde i fulde drag med verdens bedste venner og med min kone. Så vil jeg tænke på jer alle sammen, og så vil jeg ønske jer det bedste og mest lykkebringende og lysende, omfavnende og mest mangfoldige, magiske nytårsaften, man overhovedet kan få. Og så håber jeg, at vi ses i 2022 til rigtig meget spas. Tak for jer. Godt nytår.